Parkour Brian 2. Inte badebassin. Du skal ikke springe endnu. Det bliver så godt. Mor, tager du det i slow motion, mor? Come on, Brian. Come on, Brian. Du. Kom med Brian, kan tager du ikke? Nå, kører du, eller? Jeg gør det. Åh, nej. Kom ikke engang til skade. Hvad, Brian, hvad har du at sige til det? Hvad har du at sige til det, Brian? Min balle. Det er i slow motion. Nej, det var desværre ikke slow motion. Hvad har du til at sige til det, Brian? Prøv lige at prøve en gang til. Slow motion, mor. Slow motion. Ja, slow motion. Ja. 1, 2. Brian 2. Parkour, Brian. Brian, tag lige lidt, fordi så kan man få det i slow motion. Gør det nu. Sæt i gang. Brian kan det. Slow motion. Tag tilløb. Jeg ser ikke op mere nu. Mor, bare op til lang tid, fordi så kan... Jeg er helt i tvivl om, hvordan jeg skal hoppe. Jeg tror, jeg slutter af, folkens.